Hej og velkommen til vores kanal. I dag skal vi til at høre meget mere om mig og Lukas. Lukas han er lige kommet på, fordi at han var op og spille fodbold. Så ja. Og køre cross bagefter. Så nu skal vi lave noget, ask os nu. Så nu taler vi om Lukas først. Hej, jeg hedder Lukas. Jeg er 9 år. Mit yndlingsfag er matematik. Og jeg drømmer om at være crosslærer. Og det kan man i hvert fald kalde det. Min yndlingsmad er nachos og pizza burger. Og min yndlingsfarve, det er grøn, orange og lyseblå. Nu er det Emils tur. Hej, jeg hedder Emil. Det har jeg måske hørt mange gange. Jeg går i 4. Mit yndlingsfag er matematik. Det er Lukas også. Og når jeg bliver stor, vil jeg gerne være bager. Allerede når jeg bliver 13 om 2 år, efter jul, der skal jeg ned i Bilka og arbejde der lidt. Jo, det skal jeg. Sammen med ham der, hvad hedder ham der? Niklas. Nej. Men min yndlingsfarve er grøn og lyserød, og min yndlingsret er pizza, nachos og lasagne. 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 Nå, er der mere? Jo, der er lidt mere. Vi siger, I skal lege.